jeg er født 1913. Det er jo ikke nogen hemmelighed. I Hellerup, det er Københavns Kommune, hvor mine forældre havde en villa, som de flyttede ind i, da de blev gift i 1910, og som de flyttede fra i 1916. Der flyttede de til Hambros Allé nr. 12. Jeg fik 50 øre om måneden, og for dem skulle jeg feje fliser hver morgen, inden jeg gik i skole. Og hvis jeg glemte det en dag, så skulle jeg trække 2 øre fra. Så det kunne hurtigt blive til et minus, hvis man ikke passede det. Men hvor har vi det godt! Åh, vi fortjener det! Unge damer. Hey. Hvad går det? Jeg talte med Camilla, som hun hedder. Hun skulle plante sit træ deroppe. Det siger vi, hvis det er sådan nogen, vi snakker. Camilla kommer lidt til mig. Ja. Og så siger vi det til, og så kan de jo ringe sammen med Camilla. Ja, hun kan ringe sammen med mig. Ja, hvis de kan ringe sammen med Camilla. De og Camilla kan ringe sammen. Ja. Det gør vi godt. Vi fortsætter. Morgen. God dag. Ja, tak lige måde. Rederiet er anbragt geografisk lidt upraktisk for den verden, som vi virker i. Forretningen foregår ikke for os i Skandinavien, den foregår ude i den store verden. Og der er det praktisk at have et forretningsfly, som ledelsen og andre kan benytte, når man skal ud. Der spares meget tid ved det, man kan som regel rejse på de tidspunkter, der passer en, og det er ikke mere så belastende, som det er at rejse på gængsvis. Jeg havde i sin tid meget svært ved at beslutte, at vi skulle have et forretningsfly, fordi det er dyrt. Men til sidst besluttede vi, at få det, og det har vist sig at være meget nyttigt. Der var ikke okay. Jeg kom. På info, så er det en flyveplan her fra København og videre. Ja, det er de også stolte dermed. Det var ikke et stykke tid. Det var ikke længe før, de siger, nu skal vi også kunne tage de lange skibe. Ja. Samtidig med, at vi skal have mulighed for at kan bruge skibene andre steder. De her skibe skal være lige så hemmelige som de andre steder. Ja, ja, ja. Which is the best side for you? I think this seat here. This seat, okay. Well, if the captain has anything that he wants us to see, you have something, tell us, please. Okay. Okay. We have these and we like to use them. Okay. Okay. Yeah. Altså, vi tager først til Narva, og der skal vi se Baltis, og det var den virksomhed, som vi købte i januar i år. Den har de ikke besøgt før. Og som er stor. Og som er stor målt i bygninger, men aktivitetsmæssigt utrolig lille. Ja. Der er 620 medarbejdere. Men der er en masse store bygninger, som, hvor nogle af dem står tomme i øjeblikket. Good afternoon. Glad to see you. Likewise. Glad to see you. I like your tie. Good afternoon. You tell these young people that they have a wonderful future. They work hard. Я сказал, что здесь молодые люди, но они имеют прекрасное будущее, но для этого нужно хорошо напряженно трудиться, Бог. And we wish you good luck. И мы желаем вам удачи. Not many companies, I think, not in Denmark have made this.
increased productivity 3 times and increased output 10 times in 3 years. That is incredible. Denmark starts from a different level, so perhaps that's not a fair comparison, but in Estonia, I would suspect that very, very few, if any, have done as well as this. The birth rate in Estonia is growing? No. No? Falling? It is. How many children do you have? I have one daughter. Good for you. I like your reply very much, because some people say, I have only one daughter, and it's, to have one daughter, you're very rich, and you shouldn't say only. And if, which God forbid, a child hits you tomorrow, have you got anyone on the side that could take over? If the good Lord drops a child on you tomorrow, a stone in your head. Yeah. And you disappear from us. Have you people lined up that could step in? No years. Of course there is. There are people to take over. Okay. We've been religious about having people in place that could take over if the unfortunate happens. We've not always had people in place because it's difficult to always have it properly organized, but we always think of it, and you should also think of it, and down your line you should think of it. If something happens to your number two, have you got a number three that can step in? First 3 years we built new facilities. Yeah. 4 years, fourth year, we destroy old facilities. What we will do in the fifth year? Make money. Rederiet havde sin oprindelige begyndelse i Svendborg, og det udgik fra Villa Arna, hvor mine bedsteforældre boede. Og det var fra Villa Arna, at min far og min bedstefar gik til spidserne i Svendborg for at få dem til at tegne aktier i selskabet. Min bedstefar gik ud som ung mand, sejlede på sejlskib, der var ikke andet. Og så forliste han med et sejlskib på Skotlands vestkyst. Så besluttede han, at sejlskibenes tid nok var forbi. Så drog han til England og fik et styrmandscertifikat for dampskibe. Og så blev han anden styrmand på en damper. Det var et kraftigt trin nedad, og med den store familie, han havde, har det ikke været særlig let økonomisk. Men det gjorde han altså, og så senere blev han fører af dampskib og fik andel i en lille damper, på, der hed Laura, som var på 326 tons. Hele slægten betragtede de 26 tons som meget værdifulde, fordi det gjorde den også så stor. En meget alvorlig mand, meget religiøs, hørte dårligt, sad i den samme stol altid, når vi børnebørn kom på Villa Arna. Flot mand, hvidt hår, havde sådan en kapsel om øret, til at fange lyden, og når han ikke, med en bøjle over hovedet, og når han ikke havde den på, så havde han sådan en trompet, som han talte ind i, for at han kunne høre. Og det var ikke en mand, man spøgte med som barn. Det. Man må være bøde og have respekt. Men han var ikke skrab over for os. Det, sådan så var det bare. Og det der, det er så min bedstemor.
meget stærk dame. Og vi kan se, at de var jo 12 børn, og døde to af dem som små, men de har været her med 10 børn i det hus. Hvor de har ligget, det må man undre sig over. Så længe jeg er her, så bliver den vedligeholdt, og hvad dem, der gør, som kommer efter mig, det må de bestemme. Men så længe jeg er her, så bliver den vedligeholdt. Det er et familieklenodie og slægtsklenodie. Det er ikke rørt, siden bedsteforældrene døde. Der har ikke ligget nogen i det siden, og min bedstefar døde i 27. Min bedstemor i 22. Og her er Tante Hundas værelse hernede. Ja, det var den længst levende tante. Hun boede her. Og det kom du ind af. Du kan jo se, hvor bred sengen var. Ja, det er rigtigt. Ja. Og skabet det og derinde. Ja, det er jo ikke en stor luksus. Det er jo ikke prægnet på nogen måde. Ja, vel? Nej. De klarede sig. Min far har aldrig sagt, at de havde for lidt. Men de havde heller ikke for meget. Og her er det, der hedder pigeonhole for hvert skib. Min bedstefar, han sørgede for bemandingen, min far sørgede for forretningen, min bedstefar sørgede for bemandingen. Og så havde han et pigeonhole til hvert skib. Ja. Der var ikke så mange til at begynde med som det der, men det kom der efterhånden. Skal vi afsted, Brindø? Ja, så småt. Selvom jeg ikke er aktiv i det daglige, så har formanden jo stadigvæk en hel del pligter. Jeg skal jo sørge for, at bestyrelserne er gode. Jeg skal sørge for, at ledelsen er god. Der er mange ting, som en formand har ansvaret for, og som, hvis man har lavet som jeg, hviler tungt. Herr Møller har foreslået også, at vi giver dem et tilbud og siger, at fire skibe, 200 millioner dollar, og det vil vi forsøge. Kan man godtage det? Ja. Tak. Jeg vil godt lige også orientere her om over 2000-problematikken, og hvad det kommer til at koste groft skøn. For det, som Herr Møller nævnte selvfølgelig i går, er, at vi kommer af med i gruppen omkring 400 millioner kroner, hvortil så kommer, at der er projekter og systemer, som bliver fremrykket på grund af over 2000, og det er omkring for 140 millioner, så vi er omkring 540 millioner kroner. Men det er store beløb, og det omhandler selvfølgelig ikke alene disse EDB-programmer, men også udskiftning af maskiner, der indeholder chip, som er påvirket af det her problem. Man kan jo filosofere over, hvis man havde forudset den udgift, så havde man ikke indført af det der EDB. Så havde udgiften været så drabende, man sagde, at så bliver vi ved de gamle dages. Min far havde ikke det ønske, at jeg skulle ind i rederiet. Han mente måske, at belastningen var for stor. Jeg var ret svagelig som dreng. Jeg fik spansk syge og skarlagens feber, og hvad der nu hører med. I et kør, jeg lå i sengen i 9 uger og blev meget tynd. Og det var selvfølgelig, at den grund heller ikke stærk. Senere fik jeg røg med ryggen. Jeg lå på klinik i et stykke tid. Så han mente, at det der var nok for stor en belastning. Altså han spurgte, hvorfor jeg nu ikke ville være læge. Men jeg er jo gået ved hans hånd i alle disse år. Og hørt om skibe, og været på prøveture, og været på værftet, og været ombord i skibe. Så jeg var helt bitter skibe. Jeg kunne ikke tænke mig noget andet end skibe. Og derfor kom jeg ind i skibsfart. Men så kunne jeg ikke få job. Ja, det var svært at få job dengang, og jeg skulle ikke begynde i rederiet. Og jeg var oppe at tale med Lauritsen, jeg var oppe at tale med Andresen, jeg var oppe at tale med dansk-fransk. Men der var ingen af dem, der havde klasse, og så var jeg oppe og tale med C.K. Hansen,
Og så var det så heldigt, at skibsreder Harhoff havde en søn, som var samme alder som jeg. Og han skulle gerne ind i skibsfart, så sagde min far, så tager jeg deres søn, og skal de tage min søn. Og så var han 2 år hos os, og jeg var 2 år hos dem. Jeg kan ikke forstå, om alle de søfarende, vi har, og dygtige mennesker, at vi ikke kan rekruttere flere, der kan ende i topstillinger på landjorden. Det er altid en oplevelse at komme ud og fortalt med virksomhederne derude. Og jeg taler ofte bredt, så vidt muligt. Ikke kun med lederen, men en hel række personer. Jeg har altid fundet det uhyre vigtigt at behandle medarbejderne menneskeligt. Og så længe de er hos os, og også efter de har forladt os. De skal føle, efter de har været hos os i en årrække, at de stadig hører til, hvis de går fra os på pæn vis. Stjernen. Historien er, og det har min bedstefar nedskrevet, først i et brev til sin hustru, og senere i nogle erindringer, som han skrev i 1924, at han havde sin hustru med på sin lille damper i Østersøen, Laura, og fik dårlig vejr, og hun var blevet syg, og han var bange for at miste hende, og så gik han på broen og bad til vor Herre, han var meget religiøs, og man viste sig et tegn på, at Herren hører bønder ved, at skyerne skulle åbne sig, og han skulle se en stjerne på den grå himmel. Og det skete så, og det lagde han meget i, og hans hustru kom sig og levede mange år derefter. Coming here in Cambridge. First time I've seen her. Look at that girl. She enjoyed it. This is where we're supposed to go. Master's Lodge, yeah. It is? Mm-hmm. Yes. And you put my thing in the back, would you please? Yes, lock it up. Havde det ikke været for Storbritanniens udholdenhed og indsats, og for USA's udholdenhed og indsats, så havde Danmark ikke genvundet sin frihed. Og derfor har jeg altid følt, at Danmark skylder Storbritannien meget, og USA, og Danmark skylder Churchill meget. Og det var baggrunden for, at jeg gik ind for, at A.P. Møller og hustru Chastine McKinney Møllers Fond skulle bekoste opførelsen af denne tilbygning til Churchill College. Do they have claustrophobia to some of the students down below? No, I don't listen to you. I see. But we do have the great pleasure of the company of Mr. McKinley Muller, who has proved, goodness knows, over many years to be such a wonderful benefactor and friend of Churchill College. Outshine. I can't. And that's very Lady Soames. Fine. Good. Thank you very much. Min hustru og jeg mødtes i skolen, jeg tror i 4. mellem. Han var meget opvartende over for mig. Galant, som man siger.
Hun havde gået på Overhøj Gymnasium, for hun var en ren pigeskole. Ja, jeg blev nærmest smidt ud af Overhøj Gymnasium, fordi jeg lavede fest og ballade. Og så kom hun over i Øregård, hvor hendes bror havde gået. Og havde jeg ikke været uart i den anden skole, og var jeg ikke blevet smidt ud, så havde jeg aldrig mødt Mærsk. Og kom i den klasse, som jeg gik i. Og det var jo mægtig held. Og jeg kastede ret hurtigt øje på denne nye pige i klassen. Så samtidig kan det jo være godt at være uartig. Acceptere mig, men jeg var sandelig ikke en af de mest populære i hendes øje. Men det kom altså senere. Så var hun jo også pæn at se på. Nu vil jeg se på høj slank. Vi læste sammen, når der var eksamen, og jeg havde en lille smule lettere ved det skolemæssige, end hun havde. Jeg var dygtig til alle fag, også til gymnastik. Og så fandt vi en, jeg hurtigt hende op. Så holdt vi forbindelsen ved lige, og så blev den afbrudt. Mine forældre, det kunne ikke sammen. Og det kan et barn jo altid mærke. Så, ja, så blev jeg sendt til udlandet. Og så mødtes vi igen, og tilfældigt. Men så fandt vi sammen igen, og der var ikke noget, der kunne skille os. Og det resulterede i et ægteskab, der nu har varet i snart 58 år. Så skulle jeg jo introduceres til familien, og det gik let nok med min svigerfar. Og det var lidt svært med min svigermor. Nu var jeg ret moderne i popladeret, det ved jeg om. Og det synes hun, jeg var lidt for moderne. Min svigermor var ulykkelig over, at det var mig, han tog, for der var så mange, hun havde tænkt sig. Der var lidt mere oskedydig og sådan. Men det var mere så ligeglad med. Men okay, efterhånden, så vendte hun sig til det. Jeg har da aldrig fortrudt det. Og min mand har fortrudt det, det ved jeg ikke. Vi har begge to sat alle kræfter ind på, at det skulle lykkes, og jeg var forelsket i hende som skolepige, og jeg er faktisk stadig forelsket i hende. Og det er jo vidunderligt at kunne få et langt liv, når vi har været gift i 57 år. Det er jo en guds gave. Og så har vi fået tiltalende børn, raske børn. Vi har dejlige børnebørn, og nu har vi et oldebarn. Og, altså, det er jo et held, og det er ikke noget, man har krav på. Hvordan går det der? Jeg ringer fra bilen, og vi er på vej fra Cambridge til London. Og jeg skal hilse dig fra Mary Soames, altså Churchills datter. Ja, nu skal jeg tage dig den middag i London i aften, som jeg fortalte om. Og det regner her som aldrig det. Ja. Nej, da, jeg holder det tøj på, jeg har det. Desværre har jeg fundet en stor plet på det. Ja, det er det, men jeg håber ikke, de andre ser det. Er det, der skal ind, ikke? Når man besøger kontorer ude, så kommer man jo også som regel selskabelig sammen med de pågældende på kontorerne og med forretningsforbindelser.
Man ser dem om aftenen, eller man ser dem til frokost. Det er nyttigt. Det er jo ikke alt sammen forretning. Der er også en helt del menneskeligt. Og det er værdifuldt. Man får venner. Og man får mulighed for at diskutere ens fælles problemer og opgaver på en bedre måde. Måske og i hvert fald en anden måde, hvis man blot sidder over for en anden på kontor. Min far bankede ikke på mig i forretningen og forlangte ikke, at jeg skulle gøre mere, end jeg havde ville have gjort af mig selv. Han syntes måske, at jeg var for flittig, men han var selv en arbejdshest. Og som ung menneske, efter jeg kom ud af skolen, gik jeg på aftenskole 5 aftener om ugen, og skulle stadigvæk stille tidligt på kontoret, og der var 6 arbejdsdage i ugen. Man kom hjem klokken 4, man gik klokken 3:30 om lørdagen, hvis arbejdet tillod det, og det gjorde det jo ikke altid. Men det havde man ikke. Det var ikke noget problem. Sådan var det bare. Og han synes måske, jeg gjorde for meget. Og så synes jeg for eksempel ikke, jeg skrev godt nok. Jeg skrev pænt i skolen, og så fik vi en ny skrivelærer. Så skulle jeg lægge min skrift helt om. Og så blev der altså noget rigtig biks. Og så da jeg var 18 år og var i lære hos C.K. Hansen, så gik jeg på et skrivekursus. Og det kunne godt være, at min håndskrift ikke er blevet god, men den er i hvert fald blevet bedre. Så jeg massede på, gik til gymnastik om morgenen og gik til svømning for at lære at crawle i svømmehallen inde på Østerbro. Ganske naturligt, og blev ikke jaget til det. Slet ikke. Heller ikke som barn. Som barn blev man hørt i tysk, hvis man ikke kun fik ordentlig karakter i tysk, og det var altså ret frygteligt at blive hørt af min far i tysk. Og man blev også hørt i regning, hvis man ikke fik ordentlig karakter i det. Men det behøvede ikke være UG'er, men hvis det var noget skidt, så interesserede han sig for det. Han har aldrig jaget med mig. Aldrig. Kender nok dem der. Before I was married, I used to hold her little hand in mine. And now I have to hold both her little hands for fears she'll beat my brains up. Det er du glad for, Mads. Ja. Yeah. Igennem flere år havde jeg general Blixenkrone Møller. Tidligere forsvarschef, men så jeg er kendt fra ungdommens år. Og når det blev koldt om formiddagen, og man skulle have en bitter, så udråbte forsvarschefen, hvor har vi det godt? Og så drak man, og så råbte man i kor, og hvor vi fortjener det. Og det har vi gjort lige siden. Men hvor har vi det godt? Og hvor vi fortjener det? Thank you.